Jo, nej. Mor, jeg har noget til dig, forresten. Nå. Passer du på hende? Ja. Ja. Åh, åh, åh. Ballet, ballet. Hun var lige ved at blive ja. Og så må du gerne meget forsigtigt sige nej. Kun, ja, du skal bare sige nej. Nej, Molly. Jeg ved så ikke, om det virker. Ja, hun er altså en lille ballet. Når hun bliver stor, så bider hun ikke, Magne. Det kan du, det kan love dig 100%. Det er kun fordi, hun er en lille frækker. Ja. Så du kan huske, Rolf han bed også. Rolf også.